differentialligninger. Til skriftlig eksamen kan man få differentialligninger, men kun differentialligninger, hvor man skal teste, om en løsning passer. Opgaven kan være formuleret på to forskellige måder. Der kan stå undersøg om, for eksempel her, f af x er lige med minus 4x i anden plus 2x, er løsning til denne differentialligning. Når der står undersøg, så er det enten ja, det passer, eller nej, det passer ikke. Man kan også gå ind og bruge begrebet gør rede for, det vil sige, så ved man, at det passer, men man skal ind og løse det matematisk og vise matematisk, at det passer. For at løse den ene her, skal vi jo huske, at y er jo også f af x, og her står der jo et y-mærke, og der kan vi jo gå ind og sige, at y-mærke må være lige med f-mærke af x. Så nu skal vi gøre det, at vi kan jo se her, det der står her, er jo faktisk lige med y. Så der har vi vores y, og når vi skal bruge vores f-mærke, så kan vi jo gå ind og sige, at f-mærke er lige med, og så differentiere denne her. X i anden differentieret giver 2x, der står et minus 4 foran, så det giver minus 8x. 2x differentieret, det giver 2. Så nu har vi faktisk vores f-mærke, og det er jo lige med vores y-mærke. Og så gør man typisk det, at man går ind og siger, her kigger vi på venstre side, her kigger vi på højre side. Og hvis højre side er lige med venstre side, så passer differentialligningen. Vi kigger på venstre side her, og der står jo x gange y-mærke. Og det vil sige, at jeg går ind og tager x gange og y-mærke. Det er minus 8x plus 2. Så kan jeg gå ind og tage højre side her. Der står jo et 2 gange, og så står der y. Men y er jo lige med f af x. Så det her giver minus 4x i anden plus 2x. Men så står der jo her minus x. Så må jeg trække det med også. Så det, der reelt står her, det er jo faktisk f af x. Nu skal vi gange ud og se, om vi får det samme. Og x gange minus 8x, det giver minus 8x i anden, plus x gange 2, det giver 2x. Og så kigger jeg på denne her, og der kan jeg jo gå ind og lige lade totallet her stå foran. Og så reducerer jeg herinde først. 2x minus x, det giver jo plus x. Og når jeg har det, så kan jeg jo gå ind og gange ind med totallet. Så har jeg jo 2 gange minus 4x i anden, det giver minus 8x i anden. 2 gange plus 2, det, eller plus 2x, det giver 2x. Den gange den. Og så har jeg her, at højre side er lige med minus 8x i anden plus 2x. Og jeg har herover, at venstre side er lige med minus 8x i anden plus 2x. Altså, når højre side er lige med venstre side, så passer det, at denne her funktion er løsning til differentialligningen. Hvis jeg fik, at venstre side og højre side var forskellige fra hinanden, så hvad nu det hedder, skulle man sige, at så er det ikke løsning til det. Og der er altså ikke noget med, at man altid er sikker på, at det er løsning. Så hvis man ikke får det samme på begge sider, så kan det godt være rigtigt. Det kan også være, at man har lavet en regnefejl. Men hvis man er sikker på sin udregning og ikke får det samme på begge sider, så skal man argumentere, at man ikke får det samme på begge sider, er det ikke en løsning, eller hvis man får det samme på begge sider, så er det en løsning. Så jeg håber, det hjælper lidt. Men de her opgaver kan være formuleret på mange forskellige måder, men det er simpelthen det samme, man skal gøre. F af x indsætter man som y, f-mærke indsætter man som y-mærke, og så tjekker man, om højre og venstre side giver det samme. Og så er det simpelthen, om det passer eller det ikke passer. Husk argument med, hvorfor at I får et ja eller nej. Jeg ser bare tit, at der lige står, ja, det passer, men ikke med de store matematiske argumenter. Det skal altså være med.
jeres tankegang skal være tydelig. Men det var det om differentialligninger.